Brug din hjerne. Du skal have hjerne og muskler. Det her det er øvelse. Det her det er et skakspil. Du skal lære at udtænke din modstander. Du skal lære at læse ham. Du skal ikke bare gå derind som en anden tosse med hovedet under armen og tro, du kan slå alle ud med hver eneste slag, du laver. Hvem er det, du render rundt med? Han er mere bror, du er! Sæt den ordentligt. Her efter min hage. Hvad laver dine arme dernede, mand? Hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Få de på rej op! Jeg stiller dig et spørgsmål. Det er ham der. Ud med dig, du har ikke en skid at lave her, mand. Hey, mand! Slå den her!